tilbage. Den er 20:02, snart 2:30. Jeg tænkte på at stoppe, pause spillet, stoppe gamevideoen og sove nogle timer og fortsætte i morgen. Hvis jeg gør det, så kan jeg lige så godt optage det her kamera flat, og så oplade det, mens de timer sover. Jeg har slettet oplånet de der to gamevideoer. Den på 110 GB, og den på 41. Og så har jeg sat den der til 41 til at uploade igen. Det her oplader, så jeg lige puttet to mere på, lad os så bare vade videre her. Klokken er så bare 2:30 om natten jo. Nå, så tænk mig at stoppe snart og sove nogle timer, så kan jeg jo lige så godt bruge strømmen på det her kamera, for det er det her kamera, der optager bedst. Lige stille mig, lige flytte ham der. Nej, det er det her kamera, der optager bedst med lyd og billede og sådan. Jeg ligger under mit tæppe her, men jeg kan også lægge mig under min dyne, så man skal se på vej i sengen. Nu skal jeg skubbe til mit kamera. Så jeg tror, jeg vil slukke lyset på min skrivebord. Så skal jeg se bare så pause spillet og stoppe den der game video, så kan jeg lægge mig til at sove. Jeg har lavet 100 danske GTA-videoer på 3 dage nu, siden torsdag morgen jo. Så jeg er selvfølgelig lidt træt. Men jeg er også på 40 person, jeg skal jo ikke noget. Jeg skal jo ikke noget mærke morgen og hele næste uge. Jeg skal op på motorvejen, så er der sådan en sidevej længere hen til Grusgraven og så. Men der er en vagt der om natten, så kan vi ikke gå i Grusgraven om natten og heller ikke få bræken om natten. Men så kan jeg bare stå og vente. Jeg har været der i går jo, så jeg vil bare gå forbi og gøre det en anden gang. Så jeg holder mig bare her i højre side, fordi skal nok til højre måske. Det skal jeg ikke, for så skal jeg gå langs den her vej hele vejen nordpå. Det gider jeg ikke.
som om den kører lidt bedre. Jeg har så slettet uploaden til 2 gamevideoer. Jeg tror simpelthen, at den er gået stående og sat den en gang igen, den der på 41. Så er det også en fejl. Jeg skulle ikke putte begge 2 på en gang. Jeg skulle tage en af gangen selvfølgelig. Så er der vist den der tankstation lidt længere fremme der. Prøver jeg på at gå øen rundt, så vader jeg ikke rundt inde på midten af øen lige nu. Så jeg skal også gå rundt inde på øen. Hvis jeg nu skal gå øen rundt, bliver jeg nødt til at gå ud i kanten af mappet. Så er der vist ved at blive lyst igen. Så får jeg så også 3 om natten, ja. Så jeg godt nå at sove 5 timer. Det er sådan nok til at sådan lige kan fungere. Nu er jeg nødt til at pause spil og stoppe, fordi jeg gider ikke at høre på det hele natten. Det har jeg gjort hele natten. Det er bare at stå på en tankstation. Så var der crashet min Steam liste var crashet op alligevel.
Hvis du skal altså over på den anden side, hvis du skal derop. Det der, så du så. Så bliver jeg altså nødt til at løbe. Nødt til at løbe imod trafikken. Så jeg kan se, når der er et hul. Gør sådan der. Så bare over på den anden side. Der er et hul her. Der. Godt nok. Og der er sådan en, vil du godt gå derop og kigge? Skal du sove igen, ja? Det er sådan en tankstation, der ligger mellem de to motorveje her. Man bruger vist ikke brændstof i GTA 5, det er ikke sådan, man scanner tank op, og ens bil løber tør, så det er jo godt at lade, jo. Så kunne de jo have sådan noget vejhjælp, man kalder på noget vejhjælp, få benzin, eller hente dum benzin. Nå, der ligger også en våbenbutik. Jeg skal ikke købe lidt ammunition til min rifle. Og motion til den her. Jeg skal lige være færdig med at gå. Og lave noget med noget benzin, sådan at bare de her tankstationer har en funktion, jo.
sucker. Så vent til han er stoppet med at gå. Han kan ikke stå op og handle, mens han står og forsøger at gå eller hoppe eller så. Run. Så stoppet. Come in, sir. Tell me, you have for something to use on yourself or others? Hvis vi husker, hvordan man køber, hvor man finder det våben, man har, så skal man vælge. Skal det lige låge, det har trykket. Det sker ikke rigtig noget. Jeg ser nu, at der kom noget der. Oh, I keep one of those under my pillow. Nej, den der, den jeg har derop. Den der assault rifle, så vælger man, trykker man enter, hvis så. Expanded clips. Jamen, jeg har kun 2000, så. Der er 1000 skud. Så op dem der, det er dem jeg har her. Ja, der er masser af ammunition. Jeg har 500 skud, jo. En pump.